Jeg vil her lige vise et eksempel på, hvordan vi vælger vagter til spaghettiboden. Jeg går ind på min profil på PeopleVold. Her kan jeg se, at jeg er tilknyttet spaghettiboden. Jeg går ind på min holdside. Her ligger der et link til vagtplanen. Jeg bliver videre sendt til et program, der hedder Heap 360. Der står her, at jeg mangler at vælge vagter. Det gør jeg så nu her. Jeg vil rigtig gerne holde fri torsdag aften, da mit yndlingsbane kommer på orange, så derfor vil jeg ikke ønske vagter her. Jeg er derfor nødt til at vælge vagter onsdag, og jeg vil gerne have 3 gange 8 timer. Så jeg vælger onsdag aften 22 hen over midnat til klokken 08. Sådan der. Så kigger jeg op her, så kan jeg se, jeg har valgt en grå vagt, men jeg mangler altså stadigvæk 4. Jeg har valgt en af mine gule vagter, og jeg har valgt en bonusvagt. Jeg vil gerne holde fri torsdag, så den springer jeg over. Så går jeg ned til fredag. Der kan jeg være her kl. 8 om morgenen, så der ønsker jeg vagten kl. 8 og til 16. Sådan. Så går jeg op lige og kigger her, hvad jeg har valgt. Jeg har valgt 2 grå. Jeg mangler altså stadig 3 grå vagter. Jeg har valgt 3 af de grønne. Jeg må maks vælge 10 timer. Der har jeg valgt 6 timer, og jeg har stadigvæk den gule i orden. Så springer jeg ned til lørdag. Jeg skal have nogle flere grå vagter. Så jeg vælger fra 16 til 00 lørdag. Sådan. Så kan jeg se, at den er blevet grøn. Jeg har valgt alle mine grå vagter. De grønne vagter, der har jeg valgt 8 timer. Jeg har en gul vagt og en bonusvagt. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at være der om søndagen også, eller jeg kan være der om søndagen, og ønsker måske at få nogle af mine timer fratrukket, hvis jeg bliver valgt til den vagt. Så derfor ønsker jeg søndag morgen kl. 8 til 13. Sådan der. Nu har jeg ønsket vagter her, og det er sendt allerede nu her til spaghettiboden, som vil kigge på vagterne i løbet af april og give mig besked, når vagtplanen ligesom er lagt. Jeg skal dog være sammen med nogle kammerater, så derfor har jeg ønsket vagt sammen med dem, så vidt muligt, og så yderligere sender jeg en mail til hvkfestival@gmail.com, hvor jeg skriver navnet på mine kammerater, så vi kan få vagter sammen. Har du spørgsmål, er I altid velkommen til at skrive til os på hvkfestival@gmail.com. Vi glæder os til at se jer. Hej!